Jeg har ikke altid været lærer. Jeg har været sådan, at jeg arbejder ved socialforvaltningen, og så har jeg været planlægningskonsulent i pædagogseminarium. Jeg er også inde for skoler, men har i øvrigt prøvet rigtig mange forskellige typer af jobs i min karriere. Og dengang jeg forskede, der skulle jeg sidde meget og arbejde. Jeg skulle sidde og skrive på computer i rigtig mange timer. Her der havde jeg en mulighed for også at kunne komme ud og bevæge mig og få meget mere end liv over min dagligdag. Altså lige i øjeblikket er jeg jo lærer her på Gilbertskolen her i Gilleleje. Faktisk er langt væk fra min bopæl. Jeg har jo haft mange forskellige jobs i min karriere. Og på et tidspunkt i mit liv, så søgte jeg så en efterskolelærerstilling og lavede så en ansøgning, og så blev jeg kaldt til samtale. Og det var egentlig sådan bare for lige at prøve det af. Men inden jeg så mig om, så var jeg kommet til ansættelsessamtale og blev antaget og skulle så til undervise i matematik og engelsk og idræt. Så det var egentlig lidt af en tilfældighed. Men jeg blev selvfølgelig grebet af det, da jeg først kom ind i det og fandt ud af, hvor spændende det er at arbejde med unge mennesker og se, hvor stor en betydning det egentlig har i deres liv lige på det tidspunkt. Så det her med at arbejde på en efterskole, det er noget ganske særligt. I har jo selv kendskab til, hvordan det er på en folkeskole, men på en efterskole, der skal man bo på skolen. Og det er sådan lidt af et dilemma for mange af dem, som bor på skolen. Det er, at det på en måde så er det deres eget hjem, men de skal dele det med mange andre og kunne lære at indrette sig og kunne finde ud af det med nogle af ens jævnaldrende. Og selvfølgelig også med lærergruppe på skolen. Det er jo et rigtig dejligt job. Det er faktisk verdens bedste job at undervise på en skole. Men der er selvfølgelig også stunder, hvor man godt kan føle, at det er lidt mere belastende. Så jo, jeg kan faktisk godt blive lidt stresset, hvis der er rigtig meget larm, eller hvis ikke jeg har ramt det rigtige niveau, og der er mange spørgsmål. Men så prøver jeg så på, om jeg kan tage det så godt som jeg kan, og prøve at løse de situationer, der opstår. Også hvis der kommer indbyrdes konflikter med nogle af eleverne, så kan jeg godt opleve nogle gange, at stressniveauet bliver højt. Men så er det meget vigtigt, at jeg har is i maven, når alle de andre ikke har.